Triceratops. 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 Han var en stor planteædende dinosaur. En næsehorns øjle fuld af power. Kunne blive både 9 meter lang og veje 6 ton. Triceratops. Havde fugleagtig horn ikke til at æde. Til at klippe grene, kviste og blade. Og det 90 cm lange næsehorn var spids som en torn. Triceratops. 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 For 68 millioner år tilbage løb han rundt og kæmpede om en mage. Som en kronhjort der prøvede han kraft og brugte horn og pande mod en anden Triceratops. Men mødte ærkefinden op og var sulten. Tyrannosaurus Rex var ikke en kuglen. Nu var det tid til at stikke og håbe på at nakkekammen holdt til bid. Triceratops. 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 Triceratops.